God eftermiddag. Jeg håber, I alle sammen kan høre mig. Der er hul igennem. Jeg beklager, at vi lige er et par minutter forsinket. Der var ikke rigtig, teknikken drillede lidt for os, så det er kun mig, der er igennem, og Jesper for Kapitalpartner er ikke lykkedes med at komme ind med det samme, så det ser ud som om, at vi på en eller anden måde er separeret. Men det skal ikke stoppe os. Jeg vil tage os igennem vores rapport alligevel. Tusind tak alle sammen, fordi I er med og vil lytte til den her af vores årsrapport, som vi udgav her for 2 dage siden. Mit navn er Martin. Jeg er administrerende direktør i Lunder, og over den næste 10 minutter et kvarter vil jeg tage jer igennem præsentationen, og så vil der være mulighed for at stille nogle spørgsmål derefter, så I må meget gerne stille spørgsmål igennem derefter, både i chatten, og så vil jeg meget gerne svare på dem også løbende. Hvis vi hopper direkte ind i vores rapport, jamen så først og fremmest er vi utrolig stolte af at præsentere, at vi havde 26,6 millioner månedlige brugere i juni, eller sidste måned af året. Det er en betydelig stigning fra juni året før, og det er 5 gange væksten, 5 gange dobling fra vores IPO i september 2020. Vi er utrolig stolte af, at vi bliver ved med at se en god vækst på tjenesten frem imod vores 2025 mål om 50 millioner brugere på tjenesten. Og hvis vi kigger lidt ind i vores omsætning, jamen så er vi også utrolig stolte af det resultat, vi har leveret for året. Vi endte op på en total omsætning på 12,6 millioner danske kroner. Det er op fra 7,3 millioner danske kroner året før. Vi har i tjenesten 2 forskellige omsætningskanaler. Den ene er betalende brugere, og den anden er reklamefinansiering af vores service. Og hvis vi kigger på grafen her til venstre, kan man tydeligt se, at fra tidligere, der har fokuset været 100% på vores reklamefinansierede tjeneste, som vi igen i år har set en vækst i også, men vi har over de sidste 2 år virkelig bygget på i forhold til betalende brugere på tjenesten. Vi har en ret imponerende vækst på 239% fra sidste år til i år. Det er et resultat af de teleselskabsaftaler, som vi har lavet over de seneste 2-3 år med vores partnere i Tanzania og i Nigeria, i Ghana og i Sydafrika. Med den vækst betyder det, at vi nu havde en omsætning på 4,4 millioner danske kroner i det sidste år, og det er en ret betydelig stigning fra tidligere år. Martin? Ja, jeg tænker godt, kan du lige, jeg tænker på for mange, måske ikke så præsent, hvordan er de tjener penge på de her subscriptions, for det er noget anderledes i Afrika, end de ting, vi betaler her i Danmark for at have adgang til noget musik. Jamen, sådan tjenesten fungerer, er, at vi laver nogle aftaler med teleselskaberne, og du betaler derfor via tjenesten gennem dit teleselskab. Så aftalen, vi laver, er, at Lundo er et tilkøb, og som kunde hos teleselskabet skal man tilkøbe sig Lundo Premium, og derved får man adgang til vores premium tjeneste. Det vil sige, at de teleselskaber, som vi har aftaler med, det er deres kunder, som kan få adgang til tjenesten, og sammen med teleselskabet, så udbyder vi den her tjeneste i det marked. Jeg vil bare sige, er det sådan en subscription på en månedsbasis, eller er det per dagsbasis, eller hvordan fungerer det? Ja, så betalingen er ofte enten dagligt eller ugenligt. Den sådan
cirka prisen, det afhænger lidt af de forskellige lande, men det er omkring $1-2 om måneden, som det løber op i, hvis man vil have adgang til vores premium service. Vores premium tjeneste er bygget op omkring DJ mixes og mixtapes, som er en type indhold, som vi har set en ret høj interesse i at betale for i vores brugerbase. Så vi har struktureret vores betalings- eller premium tjeneste omkring det her indhold, som specifikt er noget indhold, som vi har vurderet, at der var stor betalingslyst for. Og det er så det indhold, man får adgang til, når man betaler det her premium subscription. Det indhold kan man ikke få adgang til, medmindre man er betalende bruger. Så i modsætning til for eksempel de globale tjenester som Spotify, hvor det samme indhold er tilgængeligt, men med reklamer, det er ikke tilfældet hos os. Man betaler for noget content eller noget indhold, som man slet ikke kan få adgang til, medmindre man er betalende bruger på tjenesten. Okay, godt, tak. Vi har set selvfølgelig en væsentlig vækst måned på måned vi har set en væsentlig vækst måned på måned i omsætning, og vi har også set år på år i omsætning, og vi har også set en forbedring af vores EBITDA fra sidste år til i år. Det er en mindre forbedring, men vi vurderer det som er ret tilfredsstillende, især når vi kigger på den forbedring, vi har haft på toplinjen og på vores brugervækst i løbet af året. Derudover så har selskabet stadig en stærk cash-position. Vi har 15,5 millioner danske kroner i årets udløb, og det er en pæn cash-position, også når vi ser på, hvordan det har forløbet over det seneste par år, siden vi lavede noteringen i 2020. Både cash-positionen, omsætningen og vores EBITDA-resultat er vi tilfredse med som ledelse. Så vil jeg gerne lige sætte lidt ord på markedet i den her præsentation. Det er noget, vi også har lagt en del vægt i vores årsrapport for at give lidt mere indsigt i det marked, vi opererer i. Vi ser i de her år, at Sub-Sahara Afrika er i ret stærk vækst, og det er musikindustrien i Afrika i mere signifikant vækst, og virkelig skiller sig ud, også globalt. Først og fremmest så er vi selvfølgelig med i en trend omkring den her smartphone og internet penetration, som vi også har nævnt tidligere, hvor vi ser, at væksten i smartphone og internet penetration er øget. Det forventes, at det går fra 515 millioner i 2021 til 613 millioner internet og smartphone devices i 2025. Derudover så har vi også set, at Afrika er det højst vækstende kontinent i verden i forhold til recorded music, eller pladeindustrien. Og det vil sige, at Afrika globalt set, og musik fra Afrika globalt set, har opnået en kæmpe interesse over de senere par år, og især sidste år virkelig set en høj vækst. Det er også noget, vi har kunne se og kunne føle på som en del af den industri, som vi også er en del af her. Vi ser blandt andet, at Afrobeats, som er den sådan mere, hvad kan man kalde, poppet afdeling af musik fra Afrika, jamen det er den hurtigste voksende genre i verden, og det betyder virkelig, at vi er i en periode, hvor at afrikansk musik er meget, meget hot, og der er en stor interesse for afrikansk musik, både lokalt, men også globalt. Og så ser vi den generelle trend, som vi også har været inde på siden vores børsnotering, som er, at vi ser et shift fra de her ulovlige sider ind til lovlige sider, lidt lige med det, vi så for en 10-15 år siden i den vestlige verden.
Og så har jeg lige tilladt mig at lagt et billede ind her af en nigeriansk musiker, der hedder Burna Boy, som spillede på Orange Scene her til Roskilde Festival her i sommer. Udover ham var der også en anden stor nigeriansk musiker, Rema, som spillede på den anden største scene på Roskilde. Og grunden til, at det er vigtigt for mig at nævne, hvad for en scene det spiller på, er, at det er den kommercielle værdi, der gør, at de her musikere er booket ind, og ikke nødvendigvis noget med nødvendigvis at have noget med verdensmusik eller branding at gøre. Det bliver drevet af, at der er interesse, og der er demand for det her musik globalt. Og det er selvfølgelig noget, der har en kæmpe stor indflydelse på musikindustrien lokalt i Afrika også, at de største musikere herfra kommer ud i verden og får en global eksponering også. Så vil jeg bare lige røre lidt ved vores vision, mission, targets og vores fokus fremadrettet. For et år og et par måneder siden, der lavede vi en strategi frem til 2025, og den gik ud på, at vi gerne vil levere Afrika, vi vil gerne levere nemt og lovligt online entertainment til Afrika. Vi vil gerne være en primær Pan-African online content service ved at contributing structure, legality and income to the sector. Og det er den vision og mission, som vi har sat for selskaber, som vi stadigvæk arbejder hen imod, og vil gøre fremadrettet også. Og det er det vi som team arbejder hen imod. Vi har nogle meget, meget klare 2025 målsætninger. Det er, at vi gerne vil nå 50 millioner månedlige aktive brugere, og vi gerne vil have et positivt EBITDA i det år, der slutter 2025. Vi har også sat 3 fokusområder, som er dem, vi arbejder på i forhold til at nå de her mål. Og det første, det er at sørge for, at vi har lokal relevans. Det er både i forhold til content, i forhold til formater, og i forhold til de kanaler og kanaler, som vi bruger for at nå til vores kunder. Det er et fokus, som vi også har haft de sidste halvandet år, og det er også det, der gør, at vi har opnået den vækst, som vi har i forhold til vores brugere indtil nu. Derudover så har vi sat et meget klart fokus omkring, at vi vil øge værdien per bruger igennem teleselskab og premium produkter. Og der kan jeg sådan set bare stolt sige, at i den her rapport, som vi lige har meldt ud, jamen der er det et meget godt bevis på, at det her har været et stort fokus for os. Vi har set en massiv vækst i vores betalende brugere, omsætning for vores betalende brugere på tjenesten, og det er lige præcis det her fokus, der gør, som det taler ind i. Og det vil vi selvfølgelig også fortsætte med fremad mod 2025. Og så har vi fokus på vores 5 største markeder. Det er Kenya, Tanzania, Nigeria, Ghana og Sydafrika. Hvis vi kigger fremadrettet med både vores brugerforventninger og omsætningsforventninger, jamen så forventer vi at nå 35 millioner månedlige brugere i slutningen af det finansår, som vi er i nu. Og vi har en målsætning om at nå imellem 17 og 21 millioner danske kroner i omsætning i det år, der slutter nu. Derudover så har vi sat en EBITDA-mål om at nå imellem 6,5 og 7,5 negativ EBITDA i det mål, i det år, vi er i nu, som er en forbedring fra det år, som vi har afsluttet, og som jeg har præsenteret i den årsrapport, der lige er kommet ud. Så vi fortsætter vores brugervækst forventende fremadrettet, og vi fortsætter også med at have et fokus på at øge toplinjen, samtidig med at have et stærkt fokus på forbedringer i EBITDA hen imod vores 2025-mål om et positivt EBITDA. Så vil jeg gerne lige fortælle bare lidt om tjenesten, hvis der er nogen, der måske ikke kender den så godt, bare for at give et indblik i, hvad er det egentlig for en tjeneste, vi opererer hernede. Så for det første, så er det en musiktjeneste, der er skræddersyet til det afrikanske kontinent, og til de forbrugere, som er på det her kontinent. Vi har et stærkt fokus på det, vi kalder mass market, som er de mest populære devices og de mest populære
det segment, hvor der er flest mennesker på kontinentet. Vi har også et meget, meget stærkt fokus på afrikansk katalog. Det er sådan, at 80% af alt det musik, der bliver lyttet til i Afrika, det er afrikansk musik. Det er egentlig ikke så underligt. Det er et lignende tal de fleste steder globalt, men det er også tilfældet i Afrika, og derfor så er vigtigheden af, at vi har et stort og bredt lokalt katalog med over 150.000 musikere, der har konto direkte hos os, utrolig vigtigt i forhold til vores offering i Afrika. Og så der har vi et stort fokus på at arbejde med teleselskaberne. Det er især omkring vores betalende subscription-produkt, som vi har et stærkt fokus på her. Og som I også kan se i det billede, der er her, jamen så virker tjenesten både på det, der hedder feature phone eller dumb phone, som er meget basale og basic telefoner, der har en internetforbindelse, men derudover ikke kan så meget. Og så har vi også en stor andel af vores brugere, som bruger tjenesten på en smartphone, men igennem deres webbrowser, og det er det, som den midterste telefon viser, hvor man tilgår tjenesten igennem direkte i sin webbrowser, i stedet for igennem en app. Og så til sidst, men ikke mindst, har vi vores Android-app. Martin, var det kommet et spørgsmål omkring, om I online content, om I vil lave noget andet musik tjeneste? Jamen, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, det er Rasmus, der har stillet det. Vi har produktet, som det er nu, er et musikprodukt, der vi ser et kæmpe potentiale i afrikansk musik og i at være et musikprodukt. Men du har ret i, at i forhold til vores vision, jamen så skiller det bredere end det. Men der er ikke nogen planer med, at vi vil gå ud over musik som tjeneste. Tak for spørgsmålet, Rasmus. I forhold til vores forretningsmodel, jamen så er det en kendt forretningsmodel fra globalt set, men men lidt skræddersyet til det afrikanske kontinent. Så der er egentlig ikke så meget nyt i, hvordan vi ser vores forretningsmodel som sådan. Vi har en freemium model, der kan man tilgå tjenesten gratis. Man kan downloade og lytte til musik gratis igennem vores forskellige vores app og vores hjemmeside, og man bliver eksponeret for reklame. Og det reklame, det sælger vi så til ledende brands, både globale brands og panafrikanske og lokale brands, som køber sig ind i det reach, som vi har på vores tjenester. Og så har vi en premium tjeneste, som er lidt skræddersyet til det her kontinent via det fungerer igennem et teleselskab, men konceptet er egentlig også kendt fra andre dele af verden. Så vi ser det egentlig som en tjeneste, hvor vi har fuldstændig, vi kigger på, hvad er det egentlig, der har fungeret andre steder, og så laver vi en lille smule customization i forhold til at få det til at fungere også i Afrika. Vi har 3 store partnere, når det kommer til vores teleselskabsprodukt. Vi har Vodacom i Tanzania, så har vi MTN, som vi arbejder med i Sydafrika, i Ghana og i Nigeria, og så har vi Airtel, som vi arbejder med i Nigeria. De 3 teleselskaber kan man, og i de markeder, der kan man få adgang til vores premium tjeneste, og tilsammen så har de over 185 kunder i de lande. Altså, undskyld Martin, yes. Det er bare det kommende spørgsmål for Arve, nu ved jeg ikke lige, om jeg helt kan viderebringe det, men man spørger om, hvor mange at kunderne, subscription-kunder, der har adgang til premium-tjenesten af den totale base. Med den totale base er vel 185 millioner, som rent faktisk har et teleabonnement, som har adgang til jeres tjeneste. Ud af det er vel rigtig mange mennesker i Afrika, der har adgang til internet. Ja, jeg tror det er, hvad mener ud af vores 26,6 millioner, hvor mange af dem er betalende. Og det har vi ikke rapporteret på i årsrapporten.
så det er ikke rigtig noget, jeg kan gå meget yderligere ind i. Men det, jeg kan fortælle om vores premium-produkt, er så måske gør det lidt anderledes end det man forventer for eksempel fra Spotify, er, at den måde, vi tænker omkring premium, er, at du får adgang til en anden del af tjenesten, som man ikke får adgang til, hvis man ikke betaler. Så det vil sige, at du kan i virkeligheden godt få adgang til den del af tjenesten, og så stadigvæk også bruge del af tjenesten, som ikke er premium, og den vil så stadigvæk være ikke premium, kan man sige. Så på den måde, så for at fortælle lidt om, hvordan vi ser på markedet, jamen, så handler det mere om at finde en du kan kalde det en feature eller et produkt, som vi ser, at der er interesse i at betale for, og det sætter vi så bag en betalingsvæg, og det betyder så, at kunderne skal få adgang til, skal betale for at få adgang til den del. Jeg ved godt, jeg ikke svarer direkte på spørgsmålet, men vi rapporterer ikke på den metric, kun på splitningen i omsætning. Men tak for spørgsmålet, Arve. Hvis vi kigger på det afrikanske kontinent og markedet som helhed, jamen så vil der være 613 millioner mobile subscribers i Afrika i 2025, og det nævnte jeg også lidt tidligere. Og det jeg prøver at illustrere med det her slide, hvis vi kigger til grafen til venstre, det er i virkeligheden, hvor stort potentialet er på kontinentet. Fordi hvis vi kigger på hele population, der er i Afrika, og som der forventer at være i 2025, jamen så er det faktisk stadigvæk en ret lille andel af den afrikanske befolkning, som forventes at være mobile subscribers, og forventer at være på internettet. Og det vil jeg sige, der er et kæmpe vækstpotentiale stadig i forhold til både at få folk mobiltelefoner og få dem online. Så det er bare for at prøve at sætte lidt perspektiv på, hvordan markedet egentlig er. Og selvom at vi ser den meget, meget pæne vækstrate, som vi har både i internet penetration og mobile penetration, jamen så er der altså ret meget vækstpotentiale stadig i forhold til at nå ud til alle på det afrikanske kontinent syd for Sahara. Derudover så nogle af de ting, der skiller sig ud, jamen det er, at pladeindustrien arbejder er struktureret meget anderledes, end den er globalt. Vi har globalt set, vi har i Afrika relativt få etablerede pladeselskaber, men de fleste musikere arbejder faktisk for sig selv, eller i mindre grupperinger, så det er meget mere et marked, hvor stort set alle musikerne har rettighederne til deres egen musik, og de kan derfor selv bestemme, hvor de gerne vil lægge musikken op, og hvordan de distribuerer musikken. Og det gør det en udfordring, fordi at i modsætning til den globale industri, jamen globalt, der er musikerne organiseret under pladeselskaber, og derved får musiktjenesterne al musikken fra få pladeselskaber. Derudover så ser vi en trend i piracy, hvor at folk rykker fra ulovlige sider til lovlige. Det har jeg også nævnt i forhold til den samme udvikling, som vi også har set i den vestlige verden for 10-15 år siden. 80% af alt det musik, der bliver lyttet til i Afrika, det er afrikansk musik, og de globale tjenester, Spotify, Apple osv., de er her, men de har ikke de samme customizations, og det er ikke skræddersyet på samme måde til markedet. Hvis vi kigger lidt på konkurrencesituationen, jamen så kigger vi på 2 parametre. Hvad er det for et audience, og hvad er det for en katalog? Og der, hvor vi skiller os ud som tjeneste, jamen det er, at vi går meget målrettet mod det, vi kalder mass market, hvor der er allerflest mennesker, og så mod et meget lokalt katalog. Hvor hvis vi kigger på nogle af de andre spillere, jamen så er der et element af customization og localization, som de ikke har, og som gør, at de ikke kan ramme det her marked på samme måde, som vi gør. Derudover så hører det med til markedet og historien om markedet, at det er meget segmenteret, så i modsætning til en forbruger i Danmark eller i den vestlige verden, jamen så er der ret stor forskel på de behov, som de enkelte segmenter har, og de fleste er ikke så ens. Der er noget større forskel fra den ene til den anden ende af spektret, end der er derhjemme. Så er der en stor data limitation, som vores tjeneste også spiller ind i, og
Og hvis vi kigger på de internationale tjenester, jamen så får de rettighederne til musikerne igennem de her store internationale musiktjenester, hvor vi har et stort fokus på det her long tail licensing, som gør, at vi har rigtig, rigtig meget super lokalt musik. Jeg får slut der, og så vil jeg høre, jeg tror, der er lidt flere spørgsmål, Jesper. Ja, det er der, og jeg er også et fra Rasmus her omkring, jeg tror bare, vi generelt skal snakke om, hvad prissætningen på premium er. Altså, hvordan finder jeg ud af, hvor den skal ligge? Er den det samme i alle lande, og er den dynamisk? Og kunne sige, det hvor man kigger på jeres forventninger, så ligger der, eller hvad jeg tjener, så er der stor vækst i premium-segmentet, så det bliver et segment, eller et indtjeningssegment, som bliver mere og mere interessant going forward. Så kan du lige komme med lidt mere på, hvad muligheden er der? Ja, men altså i forhold til prissætning, så læner vi os op af nogle forskellige data points, både data vi har omkring vores forbrugere, men også rigtig meget af de data points og den vejledning, som teleselskaberne kan give os omkring andre produkter, som de også har på eller har haft, som vi bruger som pejlemærke. Så det læner vi os meget op af. Vi mener egentlig, at vi har ramt ret godt, både i forhold til at få god adaptation af produktet, men egentlig også en ret pæn værdi ud af det segment, som vi rammer i forhold til premium-brugerne. Men det er selvfølgelig noget, som vi hele tiden arbejder på i forhold til, hvad er det, der er den rigtige pricing-strategi omkring vores premium-produkt. Og så vil jeg måske også lige bare kort nævne, fordi at der Spotify har selvfølgelig for nylig sat deres priser op, og det er måske også derfor, Rasmus spørger. Og der er helt klart en global pres på både Spotify og egentlig også mange andre indholdstjenester og streamingtjenester på, har vi kommet måske ramt for lavt i forhold til hvad vi kan få forbrugerne til at betale, og hvad vi giver dem af værdi. Så der skal selvfølgelig være en sammenhæng imellem, hvad bliver der givet af værdi, og hvad kan kunden betale. Men så det er der helt klart nogle vurderinger, som vi har. Kan du sige, at det måde, jeg subscriptionsmodel kører på, det er vel, at teleselskaberne de får et cut af den omsætning, der ligger. Så der ligger vel også en snak med, eller teleselskaberne skal også have interesse i at sige, okay, vi tjener faktisk penge på det her, at tilbyde den her tjeneste, og så, ja, det skal være god forretning for dem også, vel? Lige præcis. Så er der nogle spørgsmål omkring, jeg må sige, sagen der før, det er omkring, hvad koster det at få en bruger, men jeg ved, kan du måske, det kan du nok ikke komme så konkret på, men mere snakke om, hvordan skaber I væksten i brugerne, altså hvordan får I nye brugere, både på subscription og på freemium-modellen? Ja, jamen, hvis vi går tilbage til vores IPO, der beskrev vi det lidt mere i det materiale, og en stor del af vores vækst, jamen det er via det content, som vi har på tjenesten. Så der er en masse content på tjenesten, som folk de er efter. Så derfor så kommer rigtig meget af vores vækst organisk. Vi kører også reklamekampagner, især målrettet betalende brugere, og det jeg kan komme ind på er, at altså, vi har en målsætning om at være EBITDA positiv i 2025, så vi har derfor selvfølgelig stor fokus på, at vi tjener penge på de kunder, der kommer ind. Men du har helt ret, jeg kan ikke komme ind helt nærmere på specifikke tal, der ikke er i rapporten. Så spørger Arve omkring hvordan Spotify markedsfører sig med samarbejde med bilproducenterne. Det tror jeg ikke er så super relevant for jer og Afrika, men nu tager jeg måske det for givet. Ja, jeg vil gerne. Men kan sige måske til den, men også at sige, hvad for nogle andre samarbejder er der derude, det som I måske har nu, og hvad kunne man kigge på going forward af nogle andre aktører, man kan samarbejde med, og derved sparke lidt mere gang i væksten? Ja, der er flere, altså det gode ved musik er, at det er noget, som rigtig mange samarbejdspartnere er interesseret i, så vi arbejder tæt med teleselskaberne. Vi har også et partnerskab med den browser, der hedder Opera, som jeg også
som også er blevet annonceret tidligere, og som er en browser og et stort tech-selskab. Og så kigger vi også imod andre potentielle markeder, partnere, der kunne være og markedsføre sig sammen med. Så det er helt rigtigt, at musik er en stor del af det. Men sådan, hvis vi kigger på vores 3 strategiske fokusområder, som også er her, jamen så er det i forhold til vores egen vækst, så er det absolut vigtigst, at vi har relevant content, og vi har en relevant tjeneste lokalt, og at vi kan øge værdien af vores brugere via de her aftaler med teleselskaberne. Så vores strategi er ret fokuseret omkring de 2 punkter, samt de 5 markeder, som vi opererer i. Er der stadig hul igennem? Nu kan jeg høre dig. Undskyld. På de 5 markeder, du snakkede om, er det dit marked, I også vil fokusere på de nærmeste par år, eller kigger I også på at måske gå ind i nogle andre markeder? Men jeg vil sige, de markeder, jeg kigger på, er også nogle af de mest befolkningsrige markeder, så I rammer bredt, men ja. Fokusere noget. Jamen, det er det. Det er de samme 5 markeder, som vi kigger på fremadrettet, og det handler om, at vi gerne vil have fokus på de markeder, og det handler om, at vi ser, at vi kan nå vores mål i de markeder. Så derfor så har vi fokus på de 5. Hvis vi kigger på vores mission, jamen så vil vi gerne være en Pan-African online content service, og det er selvfølgelig mere end de 5 markeder, der er her, så Kenya, Tanzania, Nigeria, Ghana og Sydafrika, og derfor så kan man sige, ved den lidt længere bane, jamen så har vi jo en klar ambition om at være i hele Afrika, syd for Sahara. Men det er de 5 markeder, hvor vi vurderer, at vi er best tjent med at fokusere på den kortere bane. Nu tænker jeg bare lige komme vende rundt omkring jeres finansielle situation. Altså mange selskaber er blevet hårdt ramt, fordi de skulle hente penge. Og det har I ikke gjort siden IPO'en, og hvis man kigger på det cash burn I havde i sidste finansielle år, og hvor mange penge I har tilbage i kassen, så skal I da ikke umiddelbart ud og hente penge igen. Så hvordan ser I selv på de lange udsigter omkring kapitalfremskaffelse? Har I rigeligt til at køre videre med den vækst I ser foran jer med 50 millioner aktive brugere? Kræver det flere penge i kassen, eller er det nok med det, I har? Jamen altså, hvis du sætter sådan set meget godt op. Vi har en stærk position i forhold til vores cash position. Vi kigger på vores reducering i likviditet sidste år, jamen så var det omkring 6,8 millioner danske kroner. Vi har 15,5 i banken, så hvis man kigger på de tal, så kan man se, at vi har til en pæn tid fremad. Og hvis vi kigger på vores ambition, jamen så er det at være EBITDA positiv i 2025. Så vi har på nuværende tidspunkt ikke nogen konkrete planer om at lave nogen form for kapitaludvidelse eller rejse kapital. Som tallene står i rapporten, så forklarer det jo meget godt den position, som vi er i nu. Og generelt er vi tilfredse med den position, vi er i som ledelse. Tak. Så ved jeg ikke, om der er nogen, der har nogle sidste spørgsmål til Martin. Det virker ikke sådan. Jeg tror, at vi har fået kommet rundt om de spørgsmål, der var. Så vil jeg sige mange tak, Martin. Og undskyld, vi havde nogle tekniske problemer her fra starten. Tak til alle, der var med på webinaret. Slidesene bliver også, jeg tror, det bliver lagt ud på jeres hjemmeside, ikke Martin, så folk kan se det. Og så bare sige tak for i dag til alle. Og Martin. Tusind tak alle sammen, fordi I lyttede med.